Vi rydder nu fladen for de normale landsnyheder denne 27. december for at bringe dem breaking news. I dette øjeblik er det nemlig Mette Nymarks fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikkert sig en gave får, som hun har ønsket sig i år, med masser af chokolade og kager til. Og når hun hjem fra fridag går, hurra, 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 så skal hun hjem og holde fest, og dem, der kommer med som gæst, får angiveligt dejlige nymodens snacks med øl og til. Det er dermed 28 år siden Mette Nymark, også kendt som Mets Baby J, Jeg hedder Mette, eller blot Nymark, blev født. Flere af hendes venner udtaler, at de glæder sig utrolig meget til at fejre hende i aften. Vi er så glade for Mette. Hun er ikke alene en god veninde, men også en laber dame, lyder den generelle konsensus blandt de, der kender hende. Mette Nymark selv har ikke ønsket at udtale sig i sagen, men har ved tidligere fødselsdagslejligheder påpeget, at hun generelt er glad for at fylde år. Jeg er som gammel vin. Jeg bliver bedre med alderen, sagde Mette Nymark tilbage i 2007. Det er der for øvrigt også generel enighed om i befolkningen. I en ny undersøgelse svarer 10 ud af 10 danskere det samme. Vi ønsker Mette Nymark tillykke herfra, og det var dermed slut på landsnyhederne.